What? Prøv lige at komme ned her og kigge! Det er en hjemløs, mand! Det er psyko! Folk, de kalder mig psyko, Rasmus, og det er fordi, det er mig, der deler de allermest psyko-nice ting på nettet. Det er simpelthen for godt til at blive delt der, når pisse i bukserne. Prøv lige at kigge! Altså, det der følelse, man får, når likesene, de bare begynder at trille ind, mand. Det er det vildeste. Hashtag fail. Hashtag get a room. Hashtag PP langstrømpe. Prøv at se, hvad psyko-grineren det her er. Det er fra sidste weekend, hvor vi var til fest. Det er Jessica, se. Det er Jessica. What? Hvad er fuck, var det bare typisk, altså. Ja, nu er jeg så blevet sigtet for at dele hævnporno. Jeg synes, det er psyko nederen. Jeg vidste sgu da ikke, det var ulovligt. Og det var også alle mulige andre, der gjorde det. Det var da ikke kun mig. Jo, hey, psyko er derude. I dag der skal vi snakke om den vildeste snowboardtur, jeg lige har været på sammen med boys. Og så skal vi snakke om, hvor psyko nederen det er at blive stemplet som en, der har delt hævnporno. Bare fordi man deler hævnporno, når man er så meget mere end det. For eksempel psyko god til at stå på snowboard. Det er psyko, man. Altså, hvis det ikke er mig, der deler det, så er der en eller anden, der deler det. Hvad så psykos? Så har jeg lige købt den her ægte Gunsam ægte, som I kan se. Den er super flot i farven, sort. Glæder mig rigtig meget til at prøve den her bad boy af senere, så følg med på snappen. Vi ses, psykos! Og det er altid sådan der, når der er nogen, der bliver udsat for hævnporno, så er det altid den, der bliver filmet, der bliver gjort til offer. Så er fuglen blev bange. Og prøv at tænke på, hvor nederen det er for mig også. Altså, jeg risikerer måske at få en plet på min straffesæs. Det er sgu da psyko nederen. Jo, psyko Rasmus her, så er der blevet tid til roommate pistol prank. 1000 likes, og jeg skyder Kevin lige i face. Stop! Rasmus, stop! Ja, så har jeg så fået 16 års fængsel for den der roommate pistol prank, jeg lavede. Og det er da psyko nederen, fordi jeg vidste sgu da ikke, det var ulovligt. Det er sgu da ikke kun mig, der gør sådan noget.